Ej, så er al overvågning næsten op. Okay, jeg mangler lige hurtigt der. Sådan der, fordi så når vi sidder her og griller og sådan noget om aftenen, så... Ja, ja, okay. Ej, hvad super. Står der? Advarsel, ej. Overvågning. Ej, nej, nej. Sådan der. Så. Mikkel, han har... Okay, tja, der ikke lige ved det. Mikkel, ikke også? Han har lige... Ja, han har købt det her hus af mig. Hvad står der på det skilt der? Mikkels helt nye, moderne, vilde crib. Okay. Ja, det er jo så et hus, jeg har bygget, og jeg solgte det til Mikkel for 999.999 stykker jord. Og nu har han så været i gang med at sætte overvågning op. Hvad tænker han? Hvad står der? Advarsel, overvågning, er det hele vejen rundt? Det er så over det hele. Så når det er, man kommer ind ad døren, så er der bare et kamera, der peger lige ansigtet på en. Hvad laver han? Ej, nej. Okay. Og så lige et... Der. Men jeg tænker simpelthen... Ej, hvad laver han? Jeg tænker simpelthen, at... Okay, vi skal lige se, hvad han er gang i. Okay, vi skal lige huske på, at Mikkel jo har overvågning, så han kunne faktisk se os der. Men vi skal lege skjult kamera på Mikkel, så derfor så har jeg stjålet en af hans kameraer. Prøv... Han er bare ved at sætte kameraer op. Oh my god, han har mange kameraer. Ej, stakkels... Ui, hvem er det nu, der står her? Åh nej, vi skal skynde os væk. Okay. Dennis, det... du skal altså også lige... Der, prøv lige 2 sekunder, Dennis. Så, og så lige... Hva? Sådan der. Han skal også have et kamera lige i smasken, eller hvad? Så. Det ligner, han laver YouTube nu. Nå. Men Mikkel kan altså ikke se os eller høre os lige nu. Det kan han lige om lidt. Men så bliver jeg altså til et skjult kamera. Prøv at se mig! Og så skal jeg stå i hjørnerne og sådan noget, og se, hvad det er, han laver, når jeg ikke er der. Jeg har bare sagt, at jeg er på ferie, og ved I hvad? Det virker hver gang. Mikkel tror simpelthen på det. Så nu skal jeg altså lige hurtigt have det her armor på mig, som jeg lige skal farve sort, fordi at så passer det. Kan ikke vide, hvor Mikkel er, men prøv lige at se mit outfit. Han kommer ikke til at kunne se mig, men jeg tænker, det første sted, vi skal lege skjult kamera, det er ved poolen lige herovre i hjørnet. Så jeg tror, jeg stiller mig herop og kigger ned. Prøv at se mig. Han ser da ikke, at jeg... Sådan der. Han er der. Så skal jeg bare lige have min bikini på. Nej. Og så skal jeg ned i poolen. Nej, han har ikke bikini på. Har han det? Hey, dig der ser med. Det vil betyde mega meget for mig, hvis du gik ind på den her hjemmeside, triergaming.dk. Fordi herinde, ikke også, der sælger vi alle mulige mega seje trierting. Prøv at se, sådan en bamse, man kan få triertøj til. Man kan også gå herind under produkter, og ved I hvad der så er? Så er der så mega mange seje trierting, man kan købe. Så linket til det er nede i beskrivelsen. I kan bare gå derind. Hæ? Det er løgn. Ej, nej. Er vandet koldt? Nej. Oh my god, jeg føler det hele forbudt. Jeg står her og kigger jo. Jeg starter lige i spagen. Hvad laver han? Ej, han drukner! Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Oh my god, jeg var lige tæt på at afsløre mig selv der. Det er da farligt for ham at være alene hjemme. Herover ligge lidt. Oh my god, han er da crazy. Ej, nej. Okay, vi skynder os lige væk. Så der, okay, jeg tænker, det næste vi skal, det er at stille os herop ved siden af, hvem er det? Dennis! Okay, vi stiller os, hvor skal vi stille os hen? Herover. Vi stiller os herover. Oh my god. Åh, det er skjult kamera, det her. Hvad laver han? Dennis, har jeg en flot numse i den her? Nej. Okay, jeg smutter. Det der, det er simpelthen mærkeligt. Dennis, og svar mig da! Svar mig i det mindste! Hey, han slår Dennis! Hvad? Dennis, kig på mig! Har jeg en sød numse i den her? Huh? Ej, han siger nej! Oh my god, nej! Jeg har det på kamera, det der! Ej, nej! Han filmede det selv! Hvad laver han? Han smed bare kameraet! Okay, det kamera, det skal vi ned og samle op. Det skynder vi os ned og samler op. Der er simpelthen foregået kriminalitet på det kamera her. Okay. Hvad hvis vi placerer en politimand ude foran døren med det her kamera i hånden? Det kunne seriøst være genialt. Sådan der, så står der en politimand ude foran døren. Jeg har kameraet her, og jeg har lige gjort, så Mikkel ikke kan se mig eller høre mig.
Men så tænker jeg, at jeg skal snakke som politimanden og gøre, så han kun kan høre mig. Så jeg flyver herop, og så gør jeg, så siger jeg banke, banke, banke. Åh nej. Så er jeg færdig med min svømmetur, og så er det blevet tid til at gå hen. Banke, banke på. Hej, er det dig, der bor her? Ja, den er lidt svær at løbe fra, når der står Mikkel. Hej, hvad er det, du har i hånden der? Kød? Nej, jeg så lige, du havde noget TNT. og ved du, hvad jeg lige fandt ud i haven? Nej. Der er vist et kamera, som du har... Hvad laver du? Hvorhen? Det er ulovligt, du kommer i fængsel. Det har jeg slet ikke tid til lige nu. Vel, du kan jo lige... prøv at se her. Nej, hvad laver du? Hvad laver du? Okay, nu smutter jeg lige herhen. Hørte I lige, hvor god jeg var til at snakke som politimand? Hvad laver han deromme? Hvad laver han? Så, ja. Der kan du lige blive politimand. Ej, hvad laver Mikkel? Hvad skal han? Okay, vi er nu skjult kamera igen. Nej, hvad skal han over ved mit hus? Der. Hvad skal han over ved mit hus? Emil, han har pranket mig så mange gange for tiden, ikke også? Så nu... nu... Der er jeg leger skjult kamera heroppe. Sådan. Der. Hvad laver han? Så lige sådan der. Og så 3, 2, 1... Hvad laver han? Han springer mit jordhus i luften. Nej. Ej. Det var tæt på, han ramte sit eget hus. Så? Nej. Nå, jeg skynder mig lige ind igen. Sådan der, så fjerner vi lige resten der. Sådan der. Ja, så er jeg indenfor i hans hus igen. Hvad er der? Ej, der er smok her. Dem tager jeg lige hurtigt. Han løber derude. Politimand, er du her stadig? Altså, hvad sker der? Skal jeg lige hurtigt lukke dig ind i TNT? Hvad laver han? Nej, luk ind i TNT. Sådan der. Freeze. Det var dejligt. Oh my god. Hej kamera. Nå, han summer. Vent, hvad? Hvem er du? Hvorfor bevæger det her kamera så? Vent, hvad? Hvem er du? Jeg er et kamera, der kan følge efter dig. Jeg har altid drømt om sådan et kamera. Sådan der. Hvad er det, du har under tæt hæl der? Det er ikke noget kamera, du skal bare følge efter mig. Kom. Mikkel, det er altså mig. Og hvorfor har du begravet en politimand ned under TNT? Fordi... Vent. Har du set alt, hvad jeg har lavet? Ja, det har jeg, Mikkel. Jeg har lavet skjult kamera på dig. Ja, det. Du skal nemlig løbe, Mikkel, fordi nu går der ikke længe, før jeg springer dit hus i luften. Nej. Hey, alle jer, der ser med, like lige videoen, hvis jeg skal pranke Mikkel og springe hans hus i luften. Men Mikkel, hvor er du på vej hen? Du slipper simpelthen ikke af sted. Hvorhen? Derovre. Hvad, Mikkel? Nu springer jeg dig i luften med tændt. Hvad laver du? Sådan der, jeg springer dig i luften. Ja, nu dør du dig selv. Nå, ja.